Hop og syg. Så åbner en ny kasse herovre. Ej, du... Det er vigtigt for mig, at en pige er aktiv. Nu har jeg lige været igennem et større vægttab, så hvis hun vil sidde derhjemme og spise ostepop, så ender jeg... Måske skulle man bare forsvinde. Tag til Australien, åbne en døgnkiosk, eller til Grønland som sælfanger. Der var en hat. Mads, det der, det giver jeg kraftedeme ikke. Det kan jeg godt love dig. Kæft, du ser dum ud. Giver du stop og giver mig den tilbage, eller hvad, tyre? Nej. Sparker kraftedeme løgn op i munden på dig. Jeg giver ikke det her. Fuck. Udefra. Eller den er udenfor. Hvad laver du? Jeg skal ikke. Nej, det er sødt af dig, skat. Den pik, den er hård. Ej, den er hård. Og satan, der er den hård. Og vi camper, solen går ned, jeg føler mig fed. Nå, kan vi lige se, hvad Bobby han laver. Det ser særligt nemt fint ud, det der, Bobby. Ja, det gør. Det er særligt nemt godt at se.